Når multinationale selskaber herhjemme unddrager sig selskabsskat, bliver vi forarvet. Men ikke desto mindre praktiserer vi fra dansk side samme teknik i Afrika. En dansk udviklingsfond med 150 millioner kroner bliver nemlig placeret i skattelyet Mauritius, hvor selskabsskatten er betragteligt lavere end i Kenya, der hvor udviklingsfonden skal fungere. Udviklingsminister Søren Pind vil på den måde sikre flere penge til udviklingsbistand rundt om i Afrika, siger han. Men metoden møder skarp modstand fra flere udviklingsorganisationer og politikere. Ja, det er pinligt, fordi det viser, at vi ligesom accepterer nogle ordninger, hvor man tænker meget i at undgå skat, og at skat er en vigtig ting for at få udvikling, at staterne har penge til at drive udvikling og skoler og sundheds og så videre, og derfor skal virksomheder betale skat i de lande, hvor de er, og det skal Danmark understøtte frem for at ligesom vise vejen til, hvordan man kan unddrage sig den forpligtelse. Det underminerer sådan helt skattesystemet i Afrika. Det er skrøbeligt nok i forvejen. Det er meget skrøbeligt, og vi skal ikke bidrage til til den trafik, at man placerer sine selskaber et sted, hvor der er meget lav skat. Det er der nogle af de store multinationale selskaber, der gør, men det er jo ikke en politik, vi skal forfølge for den danske stat. Velkommen til jer to, Carsten Lauridsen, udviklingsordfører for Venstre, og Vagn Bertelsen, generalsekretær for udviklingsorganisationen IBIS. Lauridsen, vi har lige hørt et par af dine, i hvert fald en af dine parlamentariske kolleger, tage afstand fra det her. Hvad er det gode argument for denne her fidus, om du vil? Jamen det gode argument er jo, at der er forskel på McDonald's som multinationalt selskab, og så den fond, som vi sætter op. Formålet er jo ikke, at man skal unddrage milliarder for afrikansk skattebetaling. Formålet er, at Danmark giver 150 millioner blandet sammen med Spanien og den afrikanske udviklingsbank til at lave en kreditfacilitet, en fond, der skal sikre lån til små og mellemstore virksomheder i hele Afrika, der skal føre til, at man kan få lov til at låne penge til at udvikle virksomheder, som ellers ikke kunne før, der fører til beskæftigelse, der fører til at trække en lang række mennesker ud af fattigdom. Og der har man så valgt for at komme hurtigt i gang og lægge det juridiske på Mauritius, frem for i Kenya, hvor hovedkvarteret ellers kommer til at være. Det er jo ikke tale om et selskab, der skal tjene penge og have et kæmpestort overskud til aktionærerne, som McDonald's og andre multinationale selskaber. Der er egentlig tale om udviklingsbistand. Præcis ligesom det, IBIS og Mellemfolkets Samvirke og andre organisationer, som i øvrigt også er skattefritaget, i øvrigt laver. Så du ser det næsten badet i uskyldighedens rosenrøde skær? Nej, det gør jeg ikke, men jeg siger bare, at der er bare forskel på et stort multinationalt selskab, som har til formål at undgå skat til fordel for nogle aktionærer, der sidder i USA eller i Danmark. Her er der tale om, at hvis der kommer et overskud, så kan man de første år slet ikke trække det ud. Og hvis man kan trække det ud, så skal pengene gå til lignende projekter i Afrika. Okay. Vagn Bertelsen, du og IBIS er kritiske over for det her tiltag, men nu hører vi jo altså, at overskuddet kunne genereres videre og i den forstand hjælpe nogle af bistandsprojekterne. Så hvorfor er det et dårligt forslag eller en dårlig praksis? Der er to spor, og det vigtigste er det principielle. Altså, vi har vedtaget en dansk udviklingsstrategi, hvor det står sort på hvidt, at Danmark skal modvirke skattely. Og det skal vi, som Niels Helveg Petersen var inde på, fordi det er et enormt problem. 10 gange så mange penge som udviklingsbistanden bliver trukket ud af ulandene via skattely. Så de skal bekæmpes. Det er baggrunden for, at man i Norge og Sverige har stoppet den form for investering, som Danmark nu går ind i. Vi sender et signal til afrikanske lande om, at skattely er legitime. Vi sender et signal til for eksempel Kenya, hvor hovedkvarteret er tænkt skal ligge, om at fordi man har en selskabsskat på 25%, så får man altså ikke glæde af at have den her konstruktion, det her selskab liggende her. Den rykker til Mauritius, hvor skatteprocenten er nede på 3%. Det er det ene, og det er det principielt afgørende argument, synes jeg. Og jeg synes, vi har brug for en diskussion om, hvordan efterlever vi rent faktisk den strategi, vi selv har lavet. Inden du tager dit andet argument, så lad os lige høre Lauridsen i forhold til signalværdien i det her. Ja, man kan jo godt diskutere signalværdien. Det, der er vigtigt for mig, det er, når vi laver udviklingsbistand, at pengene går til at hjælpe fattige og til fattigdomsbekæmpelse i afrikanske lande. I stedet for lige at man kan jo godt tage signalværdien. Det, der er vigtigt for mig, er, at vi laver noget, der fungerer. Der er et hungrende behov i en lang række afrikanske virksomheder for, at man får lov til at låne penge. Det kan den her give mulighed det for. Det sagde du også før, men det principielle i signalværdien, at man altså i virkeligheden er med til at underminere skattebasen, kan du sige, i et andet land, og sige, det her det er i orden, på trods af, at vi har forpligtet os sort på hvidt til at bekæmpe skattely. Ja, man skal se tingene i perspektiv, og alternativet, det vi kunne have valgt at gøre, som andre gør, det er at lave en fond, en international NGO i FN-regi, og så er det faktisk skattefrit. Så foregår man på nogle andre vilkår, så skal man betale 0 i skat. Nu har vi valgt at lave
et privat selskab, et aktieselskab, hvor Danmark er en af hovedaktionærerne, hvor man så placerer det juridiske på Mauritius, fordi der kan man hurtigt få lavet et setup, man kan hurtigt komme i gang, og der er man sikker på, at korruptionen er lav, modsat i Kenya for eksempel. Og det vil jeg sige, inden du går videre med dit andet argument, det må da vel være, på trods af din principielle modstand, et vigtigt argument i forhold til at kunne hjælpe og komme hurtigt i gang og undgå korruptionen i øvrigt. Altså, hvis man skulle det allerhurtigst, så vil Verdensbanken anbefale Rwanda, som har en højere beskatning. De er hurtigere til at etablere selskaber, end de er på Mauritius. Så vil man tage det. Og ifølge politikken, så er der jo aktindsigt, der viser, at man har valgt det her på grund af den lave beskatning. Så det principielle holder ret langt hen ad vejen. Og det rykker så ikke ved den argumentation, der handler om, at alle er enige om, at der er brug for økonomisk vækst i Afrika, der er brug for at skabe jobs. Men det kommer så til den næste del af det, for den konstruktion, som Carsten argumenterer for, vi mener, at den er dybt problematisk i forhold til at skabe jobs og en vækst, som er positiv i Afrika. Vi synes, der er en lang række indbyggede svagheder i det her. Kan du nævne en? Ja, men der er lavet så meget, hvad skal man sige, distance fra Danida og fra Industrialiseringsfonden til den bank og til den lånegaranti, at der er ikke noget, der ligner en indikator på, hvornår det her bliver en succes. Bliver der skabt jobs? Er det fattige, det gavner? Hvilke lande kommer det til gode? Hvordan skal vi måle effekten af det her? Men det er vel udfordringen for mange former for udviklingsbistand, og vel ikke kun knyttet til den her konstruktion? Nej, men selv når du har Industrialiseringsfondens andre tiltag, så bliver der jo arbejdet med indikatorer for, hvordan kan vi rent faktisk måle, at det her er en succes. Hvor mange jobs bliver der skabt som noget helt centralt selvfølgelig. Og det kan du ikke i det her, fordi der er lavet en distance til det, som betyder, at du kan investere i hvilken som helst sektor og i ret store selskaber. Sådan set ikke den enkelte nødvendigvis, den enkelte lille gadehandler, der nu får et løft til at komme ud af fattigdommen. Det kan sagtens være relativt store selskaber, ejet af en magtelite i et land, som der nu bliver investeret i. Det har vi ingen indflydelse på. Nå, hvad siger du til hvad kan man sige, den praktiske kritik, altså at der simpelthen ikke er hvad kan man sige, en tilstrækkelig klar imødekommelse af de mål, man vil? Altså, der er jo mange kritikere af det her. Der er mange, der leder efter kritik af den nye strategi, som regeringen har lagt frem, hvor man satser på privatsektordrevet vækst frem for traditionel udviklingsbistand, f.eks. givet gennem NGO'er som Vagns. Vi har valgt at satse på privatsektordrevet vækst, fordi det er det, vi tror kan trække Afrika ud af fattigdom. Og der må man bare sige, der er det ret vigtigt, at afrikanske virksomheder i Mauritius, i Kenya eller i tredje afrikansk land kan få adgang til likviditet, der gør, at de kan udvide deres virksomhed. Og det siger sig selv, når man får lov til at låne penge til at udvikle en virksomhed, så fører det til øget beskæftigelse, så fører det til nogle eksportmuligheder, så fører det til fattigdomsbekæmpelse. Og jeg vil gerne være med til, når det her har kørt i en årrække, at evaluere det. Og hvis det viser sig, at der er ingen nævneværdig effekt, så lukker vi det. Fint nok. Men altså fastholde skattelyden, eller altså, skattefidusen, om nogen vil. Altså, hvis det her handler om en skattefidus, så havde vi lavet det i FN-regi eller andet. Vi har valgt Mauritius, fordi Verdensbankens Doing Business Index siger, at Mauritius er et af de lande, hvor man hurtigt og let kan komme i gang, og hvor der er gode vilkår for at drive forretning. Og i øvrigt, hvis vi har valgt at lægge det i Kenya, så skal vi så betale 25% i skat af et eventuelt overskud til Kenya. Penge, som nu går til alle afrikanske lande, før hvis man valgte den her konstruktion, så ville det kun gå til Kenya. Derfor tror jeg, at en god verdenskritik ikke så meget handler om, hvor man ligger hen, men mere om setup'et, hvor man har en fond, der skal støtte små og mellemstore virksomheder i stedet for traditionel udviklingsbistand. En sidste replik. Jamen, vi er meget støttende over for jobskabelse og vækstskabelse, men måden, vi satser på at gøre det her, den kan meget let føre til en stor, grim, hvid elefant. Det bliver jeg nødt til at sige, og så kan vi jo kigge på det om et par år, hvis det rent faktisk bliver gennemført det her. Jeg er bekymret. Okay, den fik du i hvert fald luftet, din bekymring. Morten Berthelsen og Carsten Lauritsen, tak fordi I var med. Selv tak.